Mit navn er Kai, leder af Team Stax. Som Kairo-kriger kan kun vi redde verden for Lokars onde kræfter. Den Kairo, vi finder, låser nye X-Drives op, som giver os kraftfulde angreb og evner til at transformere os til utrolige monstre. Dem, der kan mestre Kairoen, bliver almægtige Redder Kai. Mit navn er Kai. Jeg er en Kairo-kriger. Mit mål er at mestre Kairoen. Det hele begyndte, da vi var ude på vores sidste tugt, og vi opdagede, at Kai var lidt ude af sig selv. Hvad kan jeg sige? Jeg har ikke hørt fra min far i rigtig lang tid, og det var begyndt at gå mig på. Og Kai er ikke den eneste, der er bekymret for sin familie. Jeg kiggede mig lidt omkring i klosteret, og jeg fandt måske ud af mere, end jeg havde lyst til at vide i Bodais bibliotek. Og jeg havde mine egne familieproblemer at slås med. Min mor og far skulle komme på besøg, og de tror, at jeg er lederen af Team Stax. Men vi havde egentlig ikke rigtig tid til at bekymre os om noget af det, for Master Bodai fortalte os, at vi skulle deltage i Redekais mesterskabsturnering. Og indtil videre går det faktisk ret godt. Vi slog Team Batacor og gik videre til næste runde. Men så blev vi ligesom slået lidt ud af den, da Master B fik et af sine mærkelige syn. Jeg håber virkelig, at det hele løser sig. Er du okay, Master B? Det ville jeg ønske, at jeg var. Men det, jeg har set, bekymrer mig. Der er meget mere på spil, end jeg kunne have forestillet mig. Nu håber jeg bare, at min træning har forberedt jer godt nok til det, der venter jer. Det håber vi også. Kairo-krigernes store kamp, del 2. Ingen døre, ingen vinduer, ingen andre flugtmuligheder. Rummet er designet som en fæstning. Ja! Der er min eneste mulighed, men jeg bliver nødt til at aflede deres opmærksomhed. Black Skull! Ja, ja. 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 Den spøgelseshær er irriterende sted, ligesom Lokar. Lad os se, om de kan parere ordre. Kom så, soldater. Nu skal vi lege kongens efterfølger. Lidt indre Kairo skulle kunne gøre det. Ja! Missionen er fuldført. Det er godt nok en meget smuk natur, de har her i Kina. Det har du ret i, skat. Vi er sørme kommet ret langt væk fra gården, hva'? Vores dreng er godt nok flyttet langt væk hjemmefra, Merle. Det er sandt, men ingen rejse kan stoppe os fra at tage ud og besøge vores boomer. Nå ja, hvis jeg bare kunne finde det kloster. Næste runde er Redekai-mesterskabsturneringen skal til at begynde. Godt, det var også på tide. De krigere, der tilbage, vil blive sat op til at møde hinanden i individuelle kampe. Sære mod Kai, Boomer mod Sane og Maya mod Tekris. Held og lykke, krigere. Det ser ud til, at vi må klare os selv nu. Vi hæpper da på hinanden. Held og lykke, venner. I lige måde. Lad os gøre Master Bodai stolt. Den eneste måde, det kan lade sig gøre på, er, hvis han bliver stolt af at se jer tabe. Tid at sætte gang i den her fest! Du spilder da i hvert fald ikke tiden! Anti-stop-save! Pas på, Kai! Get up! Jeg er her, Saia! Prøv nu lige at følge lidt med! Forsøger du at flippe det, hva'? Du har ikke en chance imod Saronis! Cyklonis Tid at bære det af med dig. Du får ikke brug for den her. Stop! Stop øjeblikkeligt! Du har brudt reglerne. Man må aldrig tage en anden deltagers X-målers. Saia, du er hermed diskvalificeret. Hvad? Helt ærligt? Det er tydeligt, at min kriger havde besejret sin modstander. Dette er en absurd kendelse. Redekaierne har talt. Diskvalifikationen står ved magt. Og nu Boomer mod Sane og Maya mod Tekris. Bruster! Rudigan!
Og vinderen er Zane. Og vinderen er Maja. Jeg vil ikke lyve for jer, venner. Jeg er ked af, at jeg tabte. Jeg havde sådan glædet mig til at fortælle mine forældre om min sejr. Du har ingen grund til at være ked af det, Boom. Du gjorde dit bedste, og det er det vigtigste. Både for dine forældre og for os. Ja, vi er stolte af dig under alle omstændigheder. Og det er dine forældre også. Tak, venner. Det er jeg glad for. Og jeg er glad for, at I begge to gik videre. Så mangler vi vel kun at gøre én ting. Mener du? Yep, gør det, flotte fyr. Gruppe knus! Er vi der ikke snart, Merle? Vi har gået rundt i flere timer. Kina er et stort land, min skat. Lad mig se, om jeg kan se noget herfra. Nix, jeg kan ikke se klosteret. Vi må hellere fortsætte. Okay, fint. Men først vil jeg lave noget mad til os. Kom så, Preben. Læg et æg. Og nu fortsætter vi med næste del af konkurrencen. Runden, der vil afgøre, hvem der skal deltage i det endelige opgør. Men når vi kun er tre tilbage, hvem skal så kæmpe mod hvem? Ja, der er ulige antal krigere. Ikke at jeg kunne klare jer begge to. Faktisk er der en fjerde kriger, der vil slutte sig til konkurrencen. Ikaren! Hej med jer. Siden kriger Ikaren ikke var berettiget til at deltage i holdkampene, har Redakajerne besluttet at integrere ham i den individuelle konkurrence. Jeg er sikker på, at I vil synes, at han er en værdig modstander. Og nu skal I deles op i par ved hjælp af min eksmåler. Maja skal kæmpe mod Akajon, og Kai skal kæmpe mod Sane. Begynd! Held og lykke, Maja. Jeg er spændt på at se, hvad du kan herude. Men du er jo på de gode side. Hvordan kan jeg kæmpe mod en, der er så flink? Du skal overhovedet ikke bekymre dig om godt eller ondt, Maja. Du skal udelukkende bekymre dig om at vinde! Bekæmp din modstander så hurtigt du kan, for han vil helt sikkert gøre det samme, hvis han får chancen. Maja, er du okay? Jeg har det fint, Ikaren. Jeg glæder mig til at kæmpe. I så fald. Men de klinger! Ser du, mit barn? Der er ikke plads til barmhjertighed i en kamp. Du må angribe, og det skal være har nu! Har du ikke tale til mig? Jeg vil ikke høre noget, du har at sige. Wow! Hvad er det, hun laver? Jeg aner det ikke. Måske er det en eller anden strategi for at gøre hendes modstander nervøs. Sikker! Ja! Tiden er inde, Maja. Du må handle nu, før det er for sent. Skal jeg handle? Nu skal du se mig handle. Parapsykologisk vred! Hvad skal det her betyde? Det må du undskylde, Master Quintus. Angrebet, slap bare fra mig. Strålende, Maja. Det er præcis den type modstand, der vil give dig sejren. Og gør det så af med ham. Tyfon! Intornado! Og vinderen er Maja. Du går videre til den sidste runde. Fantastisk! Sådan, Maja! Og nu er det Kai og Zane. God kamp, unge krigere. Vis den Radicor-pestilens, hvad du kan, Marker. Det skal jeg nok, Boom. Jeg vil have, at du skal sikre mig sejren, krigere. Og derfor giver jeg dig den her. Guld, Bruticon! Hvor sejt. Men selv uden den her vil sejren være min.
Jeg tror ikke, der er nogen, jeg hellere vil slå end lederen af Team Stax. Du må hellere vente til at se skuffelsen-scenen, for det kommer ikke til at ske. Ispigge! Jeg slår din ispigge, og jeg forhøjer med et par fjerdolke! Du er så svag! Jeg vil tilintetgøre dig, ligesom Lokar tilintetgjorde din far for mange år siden. Gud, Brutikon! Hvor har du den derfra? Du har vigtigere ting at bekymre dig om, såsom telekinetisk lyd! Må din far lå så besejret lige så hurtigt, som du lige gjorde, eller gjorde han mod mere modstand? Du skal ikke høre på ham, Kai! Han prøver bare at provokere dig! Syreforne! Du må ikke lade ham eller den modbydelige Lokar løbe af med sejren! Kom nu, Kai! Slå igen! Du har evnen, Kai. Stol på din intuition. Gud, men er løg! Sådan! Wow! Tror du, det der vil gøre en forskel? Ja, og det vil det her også! Hjerteschok! Hvad kan jeg sige? Det har du fortjent, og du har fortjent endnu mere! Psykisk brav! Sådan, Kai! Ja, gør det af med ham! Det skal være mig en stor fornøjelse! Psykisk stemning! Sådan skal det gøres, Kai! Du gør det! Og vinderen er Kai. Du har svigtet mig, Zane. Nu er det nok. Sejren blev vundet på retfærdig vis. Maja og Kai skal kæmpe mod hinanden i finalen. Og husk nu, at vinderen ikke kun får et kostbart X-Drive, men han eller hun også vil blive ophøjet og få graden af Kairo-mester. Et meget ærefuldt værv. Jeg kan ikke tro det. Maja og jeg bliver rent faktisk nødt til at kæmpe mod hinanden. Hvem havde nogensinde troet, at det ville ende sådan? At vi lige pludselig er på hver sin side? Det skal nok gå. Som Master B altid siger, så er det her Kairo-halløj ikke altid så lidt. Det er så sandt, som det er sagt, Boomer. Vejen til Kairo er ofte svær og hård. Bare gør jeres bedste. Det er det eneste, nogen kan forlange af jer. Okay, Master B. Det skal vi nok. Held og lykke, Maja. Og husk nu alt det, Master Bodai har lært dig. I lige måde, Kai. Må Kairoens styrke lede dig. Basisk krig! Sonisk slag! Mand, det her bliver helt sikkert den vildeste kamp. En god begyndelse, Maja, men det er ikke godt nok. Hvis du vil vinde, må du finde din indre styrke. Bodai har løjet for dig i hele dit liv. Han har hele tiden vidst, at jeg er din bedste far. Men han har med vilje ikke fortalt dig det. Hvorfor? Fordi han er misundelig på de evner, du har. Men det kan ikke passe. Master Bodai vil aldrig gøre sådan noget. Det passer, mit barn. Mens Bodai har holdt dig nede, prøver jeg at løfte dig op. Du burde indse dit fulde potentiale og komme over på min side. Hvorfor har Master Bodai ikke fortalt mig sandheden om min fortid? Hvorfor har han holdt det skjult for mig? Kan han virkelig være jaloux på mine evner? Berserker! Wow! Jeg vidste ikke engang, du havde den X-Drive! Kulestrålanlæg! Wow! Værmestrålanlæg! Wow! Hvad sker der lige der? Maja, hvad er det, der stikker dig? Det, der stikker mig, er sandheden! Og nu hvor jeg kender den, kan jeg aldrig glemme den! Umuligt! Det kan jo ikke
passe. Hold op med at distrahere, Kai, og forbered dig så på et nederlag. Maja, det er ham. Det er min far. Du har ret, Kai. Det er ham. Kais far betyder intet for dig, Maja. Du skal kun tænke på at vinde. Kom, slå ham nu! Kai, pas på! Laserklo! God måde at bruge din indre Kairu på! Det der var et rigtig beskidt træk, Maja. Så smider vi altså fløjltanskerne, hva'? Drop talk! Lad os afslutte det her med et multimonsterforvandling. Guld med løg! Plasma hænder! Wow. Se, det var hæftigt. En helt forrygende kamp, krigere. Måske den bedste, vi nogensinde har set i en mesterskabsturnering. Men desværre kan der kun være én vinder. Kai Stax! Og med din flotte sejr vil du blive ophøjet til graden af Kairu-mester. Og du får den eftertragtede og utroligt sjældne Platin Metanoid. Fantastisk! Mange tak, Master Quantus! Er du okay, Maja? Jeg har aldrig set dig sådan før. Jeg har aldrig været sådan før. Men jeg har det fint nu. Du skal ikke bekymre dig om mig. Gå nu over og bliv genforenet med din far. Det er utroligt. Er det virkelig dig, far? Ja, det er virkelig mig. Jeg måtte rejse så langt for at se dig, min dreng. Men hvorfor fortalte du mig ikke, at du var okay? Hvorfor prøvede du ikke at få fat i mig? Jeg var så bekymret. Jeg var på en farlig mission. Enhver kontakt ville have udsat dig for alvorlig fare. Men nu er det forbi. Jeg har fundet ud af, hvad Loka er ude på. Goddag, venner. Tilgiv, jeg går direkte til sagen. Men jeg er bange for, at jeg har dårlige nyheder. Efter at undersøge Lokas grotte, har jeg opdaget noget meget for uroligende. Han planlægger et angreb, og vi er alle i fare. Vær ikke bange, min ven. Det var kun et mindre tilbageslag, at du tabte. Men hvis du kommer med mig nu, kan du fortsætte din træning med mig. Og jeg vil sørge for, at du aldrig vakler igen. Jeg har nu set, hvordan kærlighed kan genforenes. Og efter at have spekuleret og søgt så længe for at finde ud af, hvor jeg kommer fra, går det op for mig, at Bodder havde ret. Fortiden er ikke vigtig. Jeg har en familie, der elsker mig, og min fremtid er sammen med dem. Lokar, du vil træde tilbage og overgive dig til Redakai. Vi er ikke færdige med hinanden. Lokar er en snedig fjende. Det er ikke første gang, han har undsluppet Redakai. Lad os stille os tilfreds med, at vi alle er i sikkerhed. Indtil videre. Jeg har jagtet Lokar længe. Jeg giver ikke op, før retfærdigheden sker fyldest. Og sådan besejrede Kai mig. Jeg har stadig kuldegysinger efter dybfryserangrebet. Jeg er bare glad for, at det hele løste sig til sidst. Bestemt. Ligesom jeg vidste, at det ville. Og nu hvor Connor er tilbage, er det gode side blevet så meget stærkere. Ja, nu hvor du er tilbage, og jeg har mit nye X-Drive, er det her en Kairu-kriger, der har mod på alt, hvad fremtiden bringer. Kairu-mester! Og det er derfor, at du er lederen af det her hold, Marker. At det er min dreng, jeg kan høre. Mor, far, I fandt det. det jeg ville have sagt lige før var, at det er derfor, jeg er leder, Team Stax. Ikke Kai. Sødike, vi vil også rejse jorden rundt, selvom du ikke var leder. Vil I? Mener I det? Helt klart. Selvfølgelig. I så fald,
så er der noget, jeg gerne vil sige. Jeg er faktisk ikke leder af Team Stax. Tja, der er også noget, vi gerne vil sige. Det vidste vi godt. Men vi elsker dig alligevel. Var det så tydeligt? Så Connor Stax har altså opdaget min hemmelighed. Det betyder vel, at jeg bliver nødt til at fremrykke mine planer. Og når jeg først slipper det lys, som jeg har skabt, vil verden aldrig blive den samme igen. Min fars blæksky og Majas ildtornado og ildbivlangreb afvæbnede fuldstændig deres modstandere. Når du vælger dine angreb, må du ikke kun fokusere på, hvor meget skade de kan gøre, men også om de kan forvirre din modstander og tilintetgøre deres forsvarer.